Simon Kjær, hvem har det lækreste garn på landsholdet? Hvem der har det? Det er der sikkert mange kandidater til, men hvis jeg ikke siger, at jeg selv har det på indstående, så vil det være et eller andet, der slår fejl der, hvad jeg mener. Hvor lang tid bruger du på dit hår om morgenen? Som du kan se lige nu, så er det ikke forfærdelig lang tid. Det er egentlig ikke noget, jeg går særlig meget op i, men igen, det til forskellige anledninger, så kan det være meget sjovt at gøre noget ved det, men sådan i hverdagen, der er det ikke noget, der står øverst på listen. Hvem tror du, der bliver klippet korthåret på landsholdet først? Puha. Ja, det bliver nok mig, eftersom som jeg ikke rigtig gider at gøre noget ved det i så mange dage i løbet af ugen, og så bliver jeg nok træt af det i tidens løb, så det bliver nok mig. Du kommer til at klippe dig korthåret før Christian Poulsen og Len Jessen? Ja, det vil jeg mene. Hvor tit bliver du klippet? Jamen, altså, det er egentlig ved at være et stykke tid siden. Nu får det egentlig bare chancen at få lov til at gro lidt, så er det klart, så skal man lige have det klippet til en gang imellem, eller så bliver det bare sådan en stor manke, men altså, det er egentlig opbegrænset tid, hvad jeg bruger på det. Nu skal du klippe snart, siger du. Hvor bliver du klippet hen? Jeg bliver klippet i Horsens, når jeg en gang imellem er hjemme, men jeg siger heller ikke, at jeg skal klippe snart. Jeg tror, jeg bliver klippet af førsteårstræ, fordi jeg tror, de andre, Per, Christian og Leon giver sig lidt mere tid med håret, end jeg gør. Har du et bud på, hvornår det bliver? Jamen, det kan være alt fra om en uge til om et halvt år. Altså, det er svært at sige. Det kommer an på, hvis jeg lige har nogle situationer, hvor jeg synes, det er træls, så ryger det nok også af. Har du prøvet internt på holdet at blive forvekslet med hinanden? Nej, det har jeg ikke prøvet. Hvem synes du minder mest om på landsholdet? Jeg synes, jeg minder mest om mig selv. Tusind tak.